Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af Julie Munkstor. Mit navn er Josef, og jeg er kommet i dag for at uddele en lille gave til jer derude. Først og fremmest, så ved I hvad der skal ske. Jeg skal have min lille chokolade i dag. Og et hyggeligt lille julehus. Godt. Til jeres gave i dag, så skal vi have fat i gave nummer 13. Den er en lille fin størrelse. Timex Archive. Der kommer en lille sæde med, og der står: spar 25% på vores nye urmærke, og det er altså stadigvæk både på webshoppen med rabatkoden TIMEX25 og i vores butikker. Så hvis du kunne være interesseret i et ur, eller tænker, at det kunne være en god julegave, så er der altså 25% på den her bad boy i dag og i morgen. Mega fedt. Og prøv at vente. Hvor er Mille? Har du set Mille? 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 Mille! Mille! Lige tid til nu. Mille! Okay, vi siger tak herfra. Vi ses igen i morgen. Jeg skal lige finde Mille.